Ja, jeg læser 4. kapitel af Richard Berg, Stilproblemet i den moderne kunst. Den såkaldte indlevelsesrolle i vesterlandsk kunst og de forskellige måder, hvorpå folk indstiller sig på nydelse af kunst. Havde ikke den vesterlandske kunst i så mange år været afkoblet fra arkitektur og håndværk med deres klart matematiske grundformer, var vi aldrig, trods den nye kunsts skrigende overdrivelser, blevet så himmelfaldende som nu over den vending mod en abstrakt, ornamental kunst, som tiden pludselig har taget. Ti arkitektur og kunsthåndværk repræsenterer i det klassiske Vesten nu som tilform netop den anden grundidé i kunsten, jeg tidligere har omtalt, den matematisk-ornamentale. Vokset ud af udsmykningsdriften. Men hvis dette brud ikke var sket, ville realisationen heller aldrig være blevet så voldsom. Hvordan det nu er eller ikke er, så kan ingen bestride, at følelsen for det matematisk skønne er forsvundet fra Occidenten i den dekadenceperiode, som mere og mindre påviseligt har rådet. Og dette ikke alene fra den tid, da de billedende kunster under revolutionen sprængtes fra hinanden. Man kan roligt sige, lige siden billedkunsten i renæssancen begyndte at løsrive sig fra arkitekturen, for des mere at nærme sig naturen. Hvad angår fremstilling af billeder, har vi nu i mere end 400 år været ensidigt indstillet på en helt igennem naturalistisk kunst, som vi i de senere år i det 19. århundrede ikke har tænkt os eller nyt i nogen grad som helst sammenhæng med arkitektur, møbler eller anden matematisk rumkunst, men som vi har betragtet som noget for sig og benyttet ene og alene til intim indlevelse. Det er imidlertid klart, at den slags sympatisk indlevelse, der her tale om, ikke således som egenfylungsteoriens forgangsmand Lips mener, kan gøres til menneskets eneste typisk æstetiske nydelse. Men jeg synes dog ubetinget, at det er den for alle tider mest betegnende for den klassiske vestlænding. Hvad er da egen fylung indlevelse i det hele taget? For at besvare dette spørgsmål, citerer jeg nogle forklarende ord af en afhandling af Alf Aalberg i tidsskriftet Psyke fra 1905, kaldet Indlevelsens psykologi. Ved ordet egenfylung betegner man som bekendt den psykologiske proces, i hvilken vi ligesom projicerer vores eget jeg, vores indre tilstand, vores virksomhed og vores stemning ud i omverdenens foreteelser. Det, de ydre sanser direkte fornemmer af ting, som omgiver os, er komplekser af linjer, farver, lyd osv. Hertil kommer de reproduktive elementer, som vi assimilerer dermed, og som vel i virkeligheden udgør langt størstedelen af, hvad vi kalder omverdenen. Men nu er virkeligheden noget ganske andet end et sådan system af billeder. Bag eller snarere i de døde former ser vi liv og bevægelse, spænding, kamp og arbejde. Tingene omkring os lever. De udtrykker noget af det, vi umiddelbart fornemmer, vort eget indre, noget sjæleligt. Først og fremmest gælder dette menneskene. Vi ved, uden at reflektere derover, at de er væsener som vi, føler som vi, tænker som vi, glæder sig, sørger, lider, elsker og hader.
Og vi ved ikke blot, at det forholder sig således. Vi ved også, måske kun meget lidt af, hvad der foregår i deres indre. Vi ser tydeligt, når de er glade, bedrøvede eller bliver vrede. Et glimt i øjet, en trækning af skuldrene, en ubetydelig bevægelse af hånden, en næppe synlig krusning af læberne. Alt dette giver udtryk for lige så mange lidenskaber og følelsesudbrud. Hvorledes kan vi se dette, da vi jo kun direkte kan vide besked om vort eget indre? Gennem egenfølelse, det vil sige ved umiddelbart at lægge et stykke af vort eget indre deri. Frem for alt og stærkt betoner Albert, at hver genstand, som eksisterer for os, altid er gennemtrængt af vores indre virksomhed. Intet bliver os givet som sans, gennem sanserne, men i hvert sanseindtryk ligger en syntetisk aktivitet, en tilegnelse. Forfatteren citerer i denne sammenhæng følgende ord af Herder. Der empfindende mensch fühlt sich in alles, fühlt alles aus sich heraus und drückt darauf sein Bild, sein Gepräge. Så langt Albers artikel. Blandt dem, som har bidraget til Einfühlungslærens udformning i moderne psykologisk æstetik, må nævnes Lotze, Volkelt, Gross, Siebeck og frem for alle Lips. Med indlevelsen er den såkaldte efterligningstrang også nøje forbundet. Særlig engelske forskere og æstetikere som Spencer, Vernon, Lee, Anstruther, Thompson, Stratton med flere har beskæftiget sig med den. Den består af en total organisk reaktion, som mennesket fornemmer ved synsindtryk. Stærkere eller svagere efter disses beskaffenhed. Der er for eksempel Strattons beskrivelse af, hvorledes linjer ikke os til selvanspændelse. Citat. Ligesom vi i fantasien skænker linjen, bevægelse og liv, således reproducerer vi utvivlsomt gennem en slags sympati på en vis måde den bevægelse, som vort legeme ville gøre, der som vi selv skulle udføre den bevægelse, linjen beskriver. En forandring i åndedrættet og blodcirkulationen, men formodentlig endnu mere en rytmisk vekselvirkning af spændingen i de forskellige grupper af lemmernes, nakkens og torsoens muskler, som følger indbildningskraftens svingninger. Fornemmelsen af disse forandringer gør vores opfattelse af bevægelsen levende og giver os en vag følelse af selv at tage del i den. Det er alle disse fornemmelser og velbehaget ved på denne måde ideelt at være del i en objektiv form, som giver linjerne deres betydning. Denne indre efterlignelse anses også af flere moderne psykologer med god grund for at spille en meget fremtrædende rolle ved bedømmelsen af den værdi, som forskellige sanseindtryks nydelse og livsværdi har for os. Organiske former i naturen såvel som i kunsten, især sådanne som er i slægt med vores egen natur, berører os mest sympatisk under denne reproduktionsvirksomhed. Mens derimod ting med stumpe vinkler og kantede former, som tvinger indlevelsen og gengivelsesdriften ind i ubekvemme spor, f.eks. ved pludselig at få dem til at forandre retning, let vækker ubehag og ulyst, så frem vi ikke er passende indstillet fra begyndelsen. Ved tilegnelsen og nydelsen af rent arkitektoniske og geometrisk monumentale former, spiller indlevelsen stadig sin givne rolle,
men her er den af en mindre sammensat og af mere elementær art. Vi får en fornemmelse af almen kraftanspændelse, af noget opadstigende eller nedadfaldende, af rum, som udvider sig eller indsnævres, af rytmisk inddeling osv., men først og fremmest af kraften i eller uden ligevægt. Et fortrin ved former af denne geometriske slags er, at de i reglen er lettere at omspænde med blikket og fatte rent intellektuelt. Arkitektoniske former nydes fra følelsessiden på den ovennævnte elementære måde eller overvejende forstandsmæssigt. Vi er derfor helt anderledes indstillet, når vi nyder arkitektoniske og geometriske former, end når vi nyder organiske. Den intimere reproduktionsvirksomhed må i sidste tilfælde på en måde afbrydes, det vil sige beherskes af vores vilje. Vil arkitekturen, som det så ofte er tilfældet, give tilskueren mere præciserede, mere intimt menneskelige, følsomme stemninger end de nylig omtalte elementære, må den fuldstændiggøre sit oprindelige register og tage organiske former, f.eks. skulpterede naturbilleder, i sin tjeneste. Det vil sige noget, der står vores natur nærmere og tillader en intimere tilnærmelse. Men straks bliver tilskuerens stilling en helt anden og mere indviklet. Et hvert kunstnerisk arbejde, hvor begge sider af kunsten på én gang skal gøre sig gældende, må opbygges med stor kunstnerisk taktfølelse, for at der for tilskueren ikke skal opstå vanskeligheder for at kunne nyde det både abstrakt, konstruktivt og samtidig konkret menneskeligt. Med andre ord må kunstværket have en alt samlende stil. Stil er også efter en god gammel definition en i hele sit udtryk konsekvent sammenhængende afvigelse fra naturen i kunstnerisk harmoniserende hensigt. Men vanskeligheden ved i et og samme værk fuldt ud at kunne forlige to forskellige kunstneriske udgangspunkter og to afvigende indstillinger, vil altid som en truende uværssky være lejret i den vesterlandske kunsts horisont. Af denne grund er det let at forklare, at kunsten har tilbøjelighed til at kaste sig fra den ene yderlighed til den anden. Til periodisk at være udelukkende uorganisk ornamental og periodisk ensidig organisk menneskelig. På den måde undgås det skær for kunsten at skulle forsone sine to grundideer og den forskelligartede tage en stilling, som de forlanger. Så kommer det femte kapitel i Richard Bergs Stilproblemet i den moderne kunst. Et forsøg på at forklare dens oprindelse og art, oversat af Marie Henriques. Femte kapitel. Det matematisk skønnes problem i den vesterlandske kunst, antikkens og gotikkens guldalder. Billedkunsten har nu i over 400 år haft en udpræget tendens i organisk-humanistisk retning. En tendens, som lidt efter lidt er udmålet i vor tids barokke stræben efter ren naturillusion og resulteret i en ubestemthed, et kaotisk virvar i den kunstneriske komposition, som har gjort enhver indtrængen i kunstværket kompliceret og svær. Uden rytme og ynde, med andre ord så ukunstnerisk, at en reaktion alene af den grund måtte komme. I vor tid er derfor også det hændt, at kunsten pludselig fra yderliggående naturalisme har slået om til lige så yderliggående ornamental stilkunst. På denne måde har den søgt udenom vanskeligheden ved at forlige de to grundideer. Grundsider.
Efter den lange blindhed over for kunstens matematisk ornamentale side, bliver man nu beruset af glæde ved denne opdagelse, lige så blind over for kunstens anden hidtil ensidigt dyrkede side, nemlig naturgengivelsen. Man helbreder den lange blindhed på det ene øje med blindhed på det andet. Dette er kort og godt, hvad vi nu oplever med vores tids frie, abstrakt og ornamentale kunst. En kunst, som mærkeligt nok og anderledes end tidligere tiders ornamentale kunst, for det meste udføres i oliefarve, ler og gips. Naturalistmaterialerne par præference. Vesterlandet har tidligere haft en ren ornamental kunst, som naturligvis principielt set er lige så berettiget som naturalistkunsten. Og i Europa blev den dengang fuldkommen forstået, og med stilen i sin reneste form hører Østerlandet til. Det var i sten, bronze og jernalderen. Og særligt var det i de nordiske lande, at der udvikledes en ofte glimrende fantasi i denne ensidigt ornamentale kunststil. Men der var da ikke tale om en fri og ubunden kunst, men om en anvendt udsmykningskunst, bundet til bestemte formål og ikke mindst til arkitekturen. Selv middelalderens byzantinske kunst i Sydeuropa, på mange måder påvirket af Østen, nærmede sig den ornamentale stil, her strengt bunden til arkitekturen. Dog kan det ikke nægtes, at Vesterlandet både tidligere og senere har haft stilarter i kunsten større og rigere end de her nævnte primitive. Det har ejet billedende kunst, hvor begge grundsider, som ingen steds ellers i verden, har kunnet gøre sig samtidig og ligevægtigt gældende. En kunst på samme tid organisk og matematisk arkitektonisk. Spørgsmålet om forståelse løstes ligesom af sig selv over arkitekturens rent matematiske og uorganiske formverden rejste sig som fast grundplan og underlag, logisk og successivt, uden spring i den skabende tanke, en anden friere formverden af rigere og mere levende organisk natur. Men altid arkitektonisk, det vil sige ordnet og indrammet, rytmisk, matematisk og frembringende en række velafpassede overgangsformer mellem de to verdener. Den organiske og den uorganiske. Dette var tilfældet i antikkens kunstverden. Arkitekturen var der ikke alene kunstens naturlige bolig, den var samtidig den ledende kunst i de billedende kunsters søskende række, og ikke engang den frie kunst, det vil sige det selvstændige skulpturværk og det løsrevne farvebillede, fjernede sig i den antikke kunsts glansperiode langt fra arkitekturen, men forblev inden for dens regelbundne og stilprægende indflydelse. Al kunst ejede her den matematiske skønhedsmål og arkitektoniske holdning, men desuagtet stod det levende menneskelegeme i centrum for alles, kunstneres som ikke kunstneres, interesse. Arkitekturen selv smykkedes stadig med organisk-humanistiske former for at blive endnu mere stemningsvækkende. En anden lige så original vesterlandsk kunst har eksisteret, som også har løst det tveæggede problem på en lige så mønstergyldig måde. Det er gotikken. Hvis i den antikke kunst de organisk-humanistiske billeder, der var anbragt på arkitekturen, stundom kan virke som kompletterende elementer til en grundform i strengere matematisk stil, så virker de derimod i gotikken som komponeret ind i selve arkitekturen og vorden et med den.
men de er dog aldrig mere indsnævret i stenens stil, end at en intim og sympatisk leven sig ind i værkets organiske dele i den følgagtige orden, kun gør det første elementære indtryk rigere og inderligere. Den arkitektoniske kerne har forresten her, i modsætning til den græske arkitektur, næsten organisk liv. Derfor foregår sammensmeltningsprocessen lettere, og hvor almen menneskelige følelser understøtter nydelsen af alle bygningsværkets dele. Især er dette tilfældet lige over for den gotiske katedral. Karl August Ehrensvärd, som var en varm dyrker af det matematisk klare og derfor også af den enklere og mere forstandsmæssige græske arkitektur, mener sikkert at give et spark til gotikken ved sit berømte udbrud: "Laden er smukkere end kirketårnet." Vel kan man ikke nægte, at laden, ligesom det græske tempel, er klarere og enklere, mere kommensurabel matematisk, end den gotiske katedral. Men den græske kunst, som den gotiske, viser, at uorganiske og organiske former kan naturligt forenes til et levende hele, når blot det ordnes logisk og holdes inden for bestemt angivende arkitektoniske grænser. Arkitekturen må på en gang spille baggrund, skelet og ramme for de organiske former, som smykker den. Renæssancen var således set et ekko af den klassiske kunstverden. Men trods de udødelige og storartede værker, denne har skabt, lykkedes det den aldrig i sin kunst helt at sammensmelte organisk og uorganisk, således som det var lykkedes de førnævnte stilarter. Ja, det er et spørgsmål, om ikke den byzantinske stil med sin strengt arkitektoniske karakter i hver lille detalje har en mere sammenhængende og stilfuldere holdning end selve renæssancen. En indgående sammenligning mellem udsmykningen af San Vital i Ravenna og det Sixtinske kapel vil i denne henseende være nyttig. Den skæbnesvangre adskillelse af billedkunst og arkitektur lå allerede i renæssancen som en anelse i luften, for siden stadig at rykke nærmere til den i slutningen af det 18. århundrede blev en fuldbyrdet kendsgerning. I hvert tilfælde har Vesterlandet ejet Grækenlands, Roms og gotikkens verdener af kunst. Jeg tvivler derfor om, at vi vesterlændinge, som har oplevet disse for vores natur så typiske stilarter, som har løst kunstens dobbelte problem og derved gjort den dobbelt så rig, i længden vil kunne nøjes med en ensidig abstrakt ornamental billedkunst, for denne gør til en vis grad vold på vores naturlige, menneskelige natur. Vesterlændingen, menneskedyrkeren, i lange år gennemstrømmet af kristendommens varme, sprudlende fantasi og elskende alle livets former, vil sikkert aldrig kunne holde ud at leve i en fuldstændig abstrakt kunstverden, hvor man må lukke af for halvdelen af sin natur. Og da netop den side af den, som er mest vesterlandsk. Hans sans for kunst er ikke som østerlændingens bortvendt fra livet. Tværtimod er kunsten for ham en fortsættelse af livet. En hymne til dets rigdom. Han forlanger ikke den verdensfjerne ro. Den værer aldrig så ophøjet. Han forlanger liv i fuldste og højeste potens, men i et højere, mere harmonisk plan, som i antikken og gotikken.